Ja, hvis man skal lave en for eksempel en stikkontakt, så vil jeg lave det som en ganske almindelig annotations family. Så det man går ind det, eller går ud, det er her i Revit, og så laver man en ny familie og går ind under annotation. Så en metric generics annotation, det er den der. Og så åbner man. Note, change family category to set appropriate annotation type. Og family category, den skifter man herop. Og der kan du se, jamen hvis det er, hvad det nu har, man lige skal bruge det til, så kan man ændre på de herop. Nu er der ikke ingen tag, kan man sige, der er. Så den måde, det man klikker af her, det er også det, den kommer til at ligge. Når man hiver den ind i sin familie, så kommer den selvfølgelig til at ligge under annotation. Men den kommer så til at hedde generic annotation. Generic. Så alt efter, hvad man klikker af her, så vil det være den måde, den lægger sig ind på derinde. Så jeg lader den bare stå, som den er der. Det har ikke den helt store betydning. Hvor stort skal det så være, det her symbol? Ja, det finder man meget hurtigt ud af, men nok vil komme til at lave dem voldsomt store. Så det her, det vil nogenlunde være den størrelse, jeg nok vil have symbolet i. Og hvis jeg nu laver en korrespondanceafbryder, så går jeg herind og vælger en linje, så vælger jeg en cirkel, og tager måske udgangspunkt i her. Og så kan man måske lidt fornemme, hvad det er, vi er ude i størrelse. Det kunne måske være halvanden. Det kunne være her. Så sådan der ud. Og så en linje. Det skal være 45 grader. Og så vinkelret. Der. Og så skal den lige trimmes til. Det tager jeg fat i her. Og så sådan der. Og så kan jeg tage fat i den her. Og så kan jeg spejle. Bruge mirror. Så draw axis. Så tager jeg fat der. Og så i 45 grader. Det er der. Så sådan der ud. Så tager jeg den der. Og mirror. Men brug ikke copy her, så skal I bare slette bagefter. Sådan der. Og så har jeg lavet et symbol, som måske nogenlunde passer i størrelse. Og så, hvis jeg skal have en tekst til, for det kan godt være, at jeg vil have en tekst til. Enten kan jeg skrive teksten selv, eller jeg kan gå ind og sige create, og så sætte en label ind. Det kan godt være, at jeg vil have en eller anden form for tekst til anden. Og hvis det er noget, jeg vil kunne trække ud, eller et eller andet, i forbindelse med det her, så er det måske en god idé at lave en shared parameter. Det foregår ved, at man sætter et flueben der. Har man ikke lavet shared parameters før, så kan man gå ind og sige select her. Og så kan man så se alt efter, hvad man nu har loadet, alt muligt mærkeligt. Så lægger det her. Jeg vil gå ind og sige, jeg tror, det er OK til det her. Det var det så ikke. Så det er edit. Ja. Og så vil jeg gå ind og lave mig en egen, det her det er noget et eller andet tysk, kan jeg se, så jeg går ind og laver min egen create. Finde ud af, hvor mit projekt ligger. Nu har jeg ikke rigtig lagt nogen projekter, men lave det for eksempel herude, og så er det... Shared parameters, B og A, eller gruppe 5, eller hvad det nu, hvem det nu er, der har med dem her at gøre. Så kan man jo dele den ude på nettet. Hvis den deles, så kan man alle få adgang til det. Det er bare en almindelig tekstfil, så alle kan få de delte parametre, man lægger her, den kan alle hente ind. Og så kan man lave en gruppe, og det kunne være L. Ja, bare L. Laver jeg en ny parameter. Og ja, en beskrivelse af selve den komponent, man nu har med at gøre her. Så kan det stå under common. Det er det her. Det er bare en ganske almindelig tekst. Sådan her. Og OK. Og OK. Og OK. Herinde, der står den under tekst, så det er en gruppe. Hvor skal den grupperes under? Der er forskellige muligheder. Det kunne være noget med elektrokald. Det kan man altid lave om på, det her. Hvis man vil. Så står den under elektrokald. Er det en type eller en instance parameter? Skal den gælde alle typer? Det skal den højst sandsynligt ikke. Nu, det jeg sådan har lidt i tanken, det er, hvordan de enkle symboler korresponderer med hinanden. Og når vi har en korrespondanceafbryder, så vil den formentlig korrespondere med et eller andet loftudtag. Og så vil der være et andet sted, hvor man sætter en lignende korrespondance, som korresponderer med samme loftudtag.
Og der er det måske en god idé at kalde det af. Man kan se inde i Bipses beskrivelser, tegningsbeskrivelser, standarder, der kan man se nogle eksempler på, hvordan de gør. Det vil jeg anbefale, at I bruger dem. Men der kalder man ofte de her A, og så udtaget A, og så hedder det anden også A. Så kan man se, hvad der snakker sammen. B, B, B og C, C, C eller A, A og så videre, så videre. Okay, den kan jeg så hive over her. Og så ligger der en tekst herinde. Det kan godt være den tekst. Den må ikke være mindre end 2 mm. Men 3 mm synes jeg er lige voldsomt nok, så jeg tror, jeg vil ændre denne her til duplicate 2 mm. Og så skal teksten selvfølgelig være 2 mm. Så er det så lidt spørgsmål, hvor man skal lægge den hen. Der plejer også at være sådan nogle flip-symboler. Det ved jeg faktisk ikke, om man kan lave her. Det er ikke altid, man kan lave det. Det kan man så åbenbart ikke. Til nummer 1, eller korrespondenceafbryder, eller hvad man nu kan kalde det. Og så smider det op i så nu skal man regne med, at denne her, den er jo lavet i forhold til den tekst, man nu har her. Og det er også lavet i forhold til, hvad man skriver ud her. Så hvis man nu vil lave en elplan fra en bolig, så kan man gå ind og sætte den til 1-50. Så begynder den lige pludselig at se mere fornuftigt ud. Man behøver måske ikke at lave for alle boligerne. Så jeg vil måske sige, at lav det for en, og så sæt det 1-50. Så vil det se sådan ud. Men det er klart, at man skal kunne se symbolerne. Så hvis jeg går ind og siger, at denne her er 1-500, jamen så ser det sådan her ud. Og når det bliver printet ud, jamen så vil det være samme størrelse. Så symbolerne er hele tiden samme størrelse. Det er alt efter, hvor meget. Og det kan da godt være, at måske vi skalere denne her ned, ændre den en lille smule. Sige, den er stadigvæk for stor i forhold til min, det her. Hvis man synes det, så går man ind og siger, Eddie Family. Det må bare ikke være mindre end den tekst, jeg har derinde. Og så siger jeg, at den der, det er stadigvæk måske lidt voldsomt. Så tager jeg fat i den der, bruger scale, og går hen og siger numerisk. Og så siger jeg, at den skal være halv størrelse. Og så kan jeg tage udgangspunkt i det punkt der. Og så ser det sådan der ud. Og så kan man så lukke det ind i. Og så hvis man har 1-100, så vil det se sådan ud, symbolet.